For 6.000 år siden skete der noget drastisk her i Danmark. Stenaldermenneskene svandt nemlig pludselig ind fra at være nogle store brød til at blive nogle små skravl. Velkommen til Viden Om, som i dag følger forskerne i deres jagt på at opklare stenalderens gåde. De bruger de nyeste metoder til at udforske oldgamle skeletter og landskaber i håb om at finde et svar på, hvorfor stenaldermenneskene pludselig svandt ind i løbet af bare 50 år. Vi skal spole tiden tilbage til dengang, hvor istiden havde hersket i næsten 100.000 år, og store dele af den nordlige halvkugle var dækket af enorme isskjolde. For omkring 14.000 år siden gik istiden på retur. Det kilometer tykke isdække over en del af Danmark smeltede bort, og de første mennesker begyndte at dukke op på strejftogter. De jagtede rensdyr, og undervejs anlagde de bopladser på steder med gode fangstmuligheder. For omkring 8.500 år siden var klimaet blevet så mildt, at stenalderfolkene kunne bo her fast. De var jægere, fiskere og samlere. Skovene havde bredt sig, og der var kommet masser af vildt. Urokser, elge, kronhjorte og vildsvin, som de jagede. Men de fiskede også. I jægerstenalderen spiste de mange fisk og skaldyr. På fund af de mennesker, der levede i jægerstenalderen, kan man se, at livet ved kysten gav dem rigeligt at spise. Her har vi et skelet fra jægerstenalderen. Og det er typisk, det er, at det er kraftigt, og det er robust, og kranievæggen er tykke. Men senere, i det man kalder bondestenalderen, er det et helt andet billede, man får af menneskene. Når vi ser på knoglerne, jamen, så kan vi se, at de er spinkle. De er ikke nær så robuste, som de var i jægerstenalderen. Pia Bennicke er antropolog og forsker i fortidens mennesker. Selvom hele kroppens ydre er forsvundet, hud, hår, muskler, alt det, vi er vant til at vurdere et menneskes krop på, kan hun opklare en masse bare ved at undersøge knoglerne. Kraniets bredde og længde, kranievæggenes tykkelse, kæbernes størrelse og en masse spor og små detaljer fortæller den erfarne ekspert, hvordan personen fra jægerstenalderen har set ud. Skeletterne fra de mennesker er ganske kraftige. Det har noget med øget fysisk aktivitet at gøre. Vi kan også se muskeltilhæftningsspor, som vi kan se ganske udpræget her på nakkebenet, hvor den store nakkemuskel den har siddet fast og givet sådan en markering af knoglen. Der er nogle kanter på knoglerne, som også har noget med et kraftigt tykkeapparat at gøre, og for mændenes vedkommende er der også ganske tydelige øjenbrynsbuer. Så jægerstenalderfolket var nogle robuste, stærke klipperter. Kranierne fra bondestenalderen viser, at de mennesker havde en helt anderledes fysisk fremtoning. Der er de mere spinkle. Der har de ikke de udtalte nakketilhæftningsfester. Vi kan også se underkæben. Den er ikke nær så robust, og vi kan heller ikke se det her, men kraniet er ikke nær så tungt og tykvægget, som det er i jægerstenalderen. Den store forskel på de to perioder i stenalderen, jægertiden og bondetiden, er deres kost og deres levevis. I jægerstenalderen lever folkene af kød fra skovens vildt. De spiser mange fisk, som de fanger i fjordene og ved kysten. Og de spiser bær, frugter og nødder, som de samler i naturen. I bondestenalderen begynder de at holde kvæg og dyrke jorden. De skifter kostvaner, og meget af deres mad består nu af kornprodukter som grød og brød. Men kan maden og levevisen ændre folks udseende så radikalt, som de ser på skeletterne af stenaldermenneskene? Det, at efterkommerne er nogle store, stærke klipperter, er sådan nogle spinkle mennesker, er en gåde for forskerne. Det er også fra arkeologiske fund, at man ved, der har været forskel på, hvordan man levede og spiste i de to forskellige perioder af stenalderen. Fra jægerstenalderen, der har man for eksempel fundet sådan nogle flintøkser som dem her. Og prøv en gang at lægge mærke til, hvor groft tilhugget de er. Sådan en økse her har man nok kunne lave i en håndvending, og så har man ellers smidt den væk, når man ikke havde mere brug for den. Og den her lille fikse sag, måske har det været en kvindeøkse, og måske har den været brugt til noget lettere, for eksempel at
hugge grene af med, når man skulle bygge sådan noget som en fiskerose. Fra jægerstenalderen, der finder man kun nogle få og relativt klodsede lerkar som det her. Jeg kan prøve en gang at løfte om. Det er ret tungt. Men sådan et stort, klodset lerkar her, det har nok stået og kogt i timevis over ilden. Og så har man ellers været mange om at fortære indholdet, måske når hele stammen vendte hjem fra jagt. Nogle hundrede år senere, når man så kommer op i bundestenalderen, så kan man godt se, at karrene, de ser helt anderledes ud. Prøv en gang at lægge mærke til, hvor fint forarbejdet det er. Der er for eksempel kommet mønstre og små riller, og man har hanke på nu. Og det tyder altså på, at lertøjet har fået en mere social og måske også religiøs betydning. Og så kan man også godt se, at der er sket noget med størrelsen, for i bundestenalderen, der tilbereder man mindre mængder af mad. Måske bare til en enkelt familie ad gangen. Hvis man så kigger på flintøkserne fra denne her periode, så kan man også se, at de er blevet meget finere forarbejdet. Prøv at se, hvor glatsleben denne her er. Og man kan også godt se, at økserne er gået hen og blevet meget større. Og det er, fordi man byggede mere solide huse, hvor man kunne oplagre mad og måske have husdyr i. Og det er klart, at det stillede større krav til redskaberne, så de tog længere tid at lave og slibe. Og fra denne her periode, der finder man også stenøkserne som offergaver, så det betyder på, at de er gået hen og har fået en værdi. Forskerne har i lang tid troet, at den her omlægning af livsstil det skyldtes påvirkninger sydfra, hvor man faktisk allerede levede på den måde. Så det var altså et kulturelt fænomen. Men den nyeste forskning viser, at det kan altså også være, fordi der har været nogle store ændringer i landskabet, i havenes vandstand og i strømforholdene. For tusinder af år siden gik stenalderfolkene her på bakkedragene på Sjælland. I dag følger forskerne i deres fodspor. De vil prøve at opklare, hvorfor stenaldermenneskene skiftede livsstil, og svaret kan ligge dybt nede i jorden. Nanna Nu Nygaard er geolog og forsker i fortidens landskab. Sammen med en gruppe studerende er hun på vej gennem tæt buskads og sumpe mose, for at komme frem til det, der i dag er en lille tilgroet sø. Men en periode under stenalderen har Tingslemark på Nordsjælland været oversvømmet af havvand. Geologerne skal bore bundprøver op, dybt fra undergrunden, med et meget simpelt, men effektivt boregrej. Den fungerer således, at vi presser denne her plade ned. Den skal selvfølgelig være ren. Plade ned. Og det vi så gør, når vi drejer, det er, at, come on, at vi holder pladen fast. Den er fikseret i sedimentet. Og her drejer vi selve kanden, der har en skarp kant her, og den skærer simpelthen et stykke søbund ind. Sådan. Det kan være dramatiske ændringer i landskabet, der har tvunget stenalderfolket til at skifte livsstil. Og bundlagene dybt nede i det sumpede moseområde ved søens udkant kan fortælle, hvad der skete. Boreprøven laves med håndkraft. Længere ned, længere ned. Og nogle gange skal der mere til end det. Den skal længere ned. Jamen, den bevæger sig. Den rykker. På rørenes længde kan de se, hvor langt de nu er nede. 4 meter. Her skal prøven tages. De skærer en søjle ud af bunden. Og så er det op igen med hele muletjavsen. Og skal vi lige have en rensning her. Første kerne er oppe. Skønt. Ja, det kunne ikke være bedre. Det må jeg nok sige. Mudderet kan fortælle, hvad der skete her for mange tusinde år siden. Det viser nogle meget markante ændringer i det her bassins liv. Her har vi rent marineforhold, sort og stinkende, hvis man lader næsen til det. Og så får vi en meget smuk ferskvandssekvens her. Så får vi en havniveaustigning. Havet bliver højere. Og pludselig så kan det slå ind over tærsken igen, og vi får et nyt afsnit med marine indslag. Så her har skiftevis været land med en lille sø og brusende hav. Men én kerne er ikke nok til at opklare, hvad der hente her i fortidens landskab. De skal dybere ned i borehullet for at komme længere tilbage i tiden. De første kerne pakkes og registreres omhyggeligt, så der ikke går kluder i de historiske begivenheder, der ligger gemt i mudderet. Tingslemark. Og så skal de en tand dybere ned. Hver af vores stænger er 1,5 meter lange, og vi skal have begravet denne her stang totalt, før vi er nede i det niveau, hvor vi gerne vil være. Hop nu bare. Ja, det skal vi have fundet ud af, hvilken side vi står på.
Så værsgo at gå i gang, drenge. Og der er gevinst igen. Vi er nede i 5,5 meter under overfladen. Og vi kan se på farven i sedimenterne, at det er alle sammen søsedimenter. Der er faktisk intet som helst havindslag i det her. Så det meste af tiden har det her bassin været søbassin. Næste kerne fra de endnu dybere lag fortæller dog en anden historie end den lille stille sø. Ja, det var nu ligner det noget. Her holder den finkornede søsedimenter op, og vi begynder at få mere og mere mørke lag hernede efter. Og det tyder på, at havet har været inde en gang. Ja, sådan. Så skal vi have mere prøve. Men de vil prøve at komme endnu dybere ned, og nu bliver det rigtig hårdt. De er nu næsten 7 meter nede i jorden. Der er ikke nogen derude, så det er bare... Det er godt nok noget flute, det her. Nå, okay. Nu har de så mange meter sedimentkerner, at de vil kunne få et komplet billede af landskabets skiftende historie gennem omkring 9.000 år. Så går vi. De videre undersøgelser på Geologisk Institut i København kan afsløre meget om, hvad der skete i stenaldermenneskens landskab. Vi kan se på borekernerne, hvad for mikroorganismer, der har levet i søen. Og de kan fortælle os om, hvordan vandet var i søen. De kan fortælle os noget om klimaet, der var ovenover søen, om så må sige. Vi kan få utrolig meget at vide. Ja, se nu bare. Næste. Kernerne skæres i prøver for hver 2 centimeter. Det svarer til cirka 20 år. Lagene i kernen dateres ved hjælp af kulstof-14-analyser. Og så lægger vi den anden del her i pose. Så vi tager den næste. Det er nogle flotte skaller, har du set? Ja. Det er helt sikkert hav. Hver prøve deles i flere mindre dele, der undersøges på hver sin måde. En af måderne er at undersøge for pollen. Jordprøven skal først gennemgå en masse kemiske processer for at rense pollenkornene. Der bruges uhyggeligt skrappe kemiske stoffer til renseprocessen, så laboranten må tage alle beskyttelsesforanstaltninger i brug. Pollen er planternes blomsterstøv, og de er så robuste, at de nærmest er uforgængelige. Tusindvis af år efter, at det pollen er faldet og har lagt sig på søbunden, kan man stadig finde det fuldstændig intakt og i stand til at fortælle, hvilke planter der voksede på den tid. Det her er elmepollen. Her er pollen fra lindetræer. Og de her er fra fyrretræer. I stenalderen var Sjælland dækket af tæt skov. Men for omkring 6.000 år siden begynder man pludselig at finde pollen fra korn. En anden undersøgelsesmetode er geokemiske analyser. De kan vise mængden af forskellige stoffer i hvert lag. Meget kalk i et lag kan betyde, at det er søbund. Meget svovl viser, at det er havbund. De geokemiske analyser viser, at netop i de 6.000 år gamle lag falder indholdet af svovl drastisk. Det vil sige, at vi får ikke mere indflydelse fra havet ind i vores bassiner. Så fra at området her var dækket af strømmende hav, bliver det til et landområde med en lille stille sø. Der sker en masse i landskabet i stenalderen. Efter istiden for ca. 11.500 år siden, var Danmark en del af et større nordeuropæisk kontinent. De enorme isskjolde smeltede, havet steg voldsomt og opsplittede landet i øer og fjorde. Men samtidig hæver landet sig langsomt, da det ikke længere er presset ned af det enorme isdække. De to fænomener, havstigning og landhævning, sker lidt i ryk, og de geologiske undersøgelser af kysten i hele Nordvestsjælland viser, at netop da stenalderfolket skifter livsstil, sker der noget voldsomt. Havet var på sit højeste niveau, mere end 6 meter over nuværende havniveau. Hele Nordvestsjælland består af øer og fjorde. Derefter stiger havet ikke så hurtigt mere. Landet hæver sig nu mere end havet stiger. Det betyder, at kystlinjen vokser ud af, så fjordene lukkes af og efterlader små søer i landskabet. Og tidevandet reduceres voldsomt. Fra den har været en 3-4 meter,
og altså virkelig et kraftigt tidevand, som vi har det for eksempel rundt om England i dag, så bliver det, som vi ser det i dag i Danmark, hvor det er i størrelsesorden 50-75 cm. Det kraftige tidevand forsvinder. Fjordene med frisk gennemstrømmende saltvand lukkes af, og klimaet bliver koldere. De drastiske ændringer i landskabet får stor betydning for kystens dyreliv, jægerfolkets føde. Når vi ser på de skaldynger, der er ophobet efter 6.000 år, så består de ikke længere østers, for de kunne ikke leve der mere. Der skal være varmt og salt vand, og der skal være frisk udskiftning. Så hvis det bliver pladret og mudret vand, så dør den simpelthen bliver kvalt. Så nogle af jægerstenalderfolkets allervigtigste fødekilder, østers og mange fiskearter, forsvinder, så det bliver svært at opretholde den vante levevis. Man kan faktisk se i stenaldermenneskenes knogler, hvad man spiste dengang. Og grunden til det er, at alle levende organismer, både planter og dyr, og dermed også mennesker, har kulstof i deres knogler. Hvis man forstørrer sådan et kulstofatom op her, som det her, så kan man se, at det består af en kerne, det er altså den gule, og rundt om kernen, der fistrer alle de her røde klatter, det er elektroner, og der er hele tiden 6 elektroner, der ligger og pisker rundt. Hvis nu man går ind og kigger lidt nærmere på kernen, så kan man se, at den består af 6 af de såkaldte protoner, det er de lilla, og 6 af de såkaldte neutroner, det er de grønne. 6 plus 6, det er som bekendt 12, og derfor kalder man det her for kulstof 12. Og det er så lige en sandhed med modifikationer, fordi der findes faktisk også 2 andre slags kulstofatomer, nemlig det, man kalder for kulstof 13, som har et ekstra neutron inde i kernen, det er den, der står og blinker, og så kulstof 14, som har hele 2 ekstra neutroner inde i kernen. Med et fagudtryk så kalder man de her forskellige udgaver for det samme atom for en isotop. Det smarte er nu, at ved at sammenligne, hvor mange kulstof 12 og kulstof 13 atomer, der er i en knogle, ja, så kan man se, hvad en person har levet af. Kulstof 13 er nemlig en lille smule tungere end kulstof 12, og derfor finder man flere af dem nede i havet, det vil sige i sådan noget som fisk. De lidt lettere kulstofatomer, altså kulstof 12 atomer, dem finder man flest af oppe i atmosfæren, og dermed også i planter og i dyr, som lever af planter, f.eks. køer. Og på den her måde, der ved man, at en stenaldermand, som har mere kulstof 13 i sine knogler, har levet af havføde, mens en med mindre kulstof 13 i skelettet må have levet af planter og landlevende dyr, som æder planter. Hvis nu man vil have nogle flere sofistikerede detaljer om forfædrenes kostvaner, ja, så kan man gå ind og kigge på andre slags isotoper. For eksempel sådan noget som kvælstof. Og kvælstof, det har normalt kun 7 neutroner i kernen, men man har også en kvælstofisotop, her, som har en ekstra neutron inde i kernen, altså 8. Og derfor kalder man det her for kvælstof 15. Og den her isotop, den kan man finde hele vejen op gennem fødekæden. I plankton, der er kun meget lidt af den, men plankton bliver jo et af muslinger, som bliver et af småfisk, som bliver et af nogle større fisk, som bliver et af sæler osv., indtil vi ender op ved mennesket. Og for hver eneste led i den her fødekæde, der vil der hele tiden være 0,003 mere af det her kvælstof 15. Det betyder, at man kan begynde at analysere sig frem til, om personen har levet mest af muslinger og småfisk, eller om kosten har stået på større fisk og sæler. Det er jo smart. Sådan nogle isotopanalyser, de kan bruges til at opklare, hvad det var, der skete dengang stenaldermennesket skrumpede ind, hvis man altså har nogle skeletter at kigge på. Danmark er et af de steder i Europa, der er rigest på fund af stenaldermennesker. I grave og i moser er der fundet mange velbevarede skeletter fra både jægerstenalderen og bondestenalderen. Men der manglede skeletfund fra tiden mellem de to perioder. Efter mange års ihærdig søgen, både efter hengemte udaterede skeletter i landets museer og ved nye udgravninger, fandt man så skeletter af de allertidligste bønder. Men forskerne får så noget af en overraskelse. For mens jægerstenaldermenneskerne var kraftigt og robust bygget, og de senere bondestenaldermenneskers knoglebygning var spinklere, der havde de så forventet, at det her i overgangen ville være en mellemting. Men sådan er det ikke. Hvis vi ser på skeletterne fra den allertidligste bondestenalder, så er der mange, der er meget spinkle. Jeg vil sige, flertallet er. Og meget spinkle, jamen det kan være sådan en lårben som denne her med et lille bitte lårbenshoved. Slet ikke som vi er vant til at se i jægerstenalderen. Og vi vil også se, at kranierne er forholdsvis spinkle.
De nye fund viser altså, at de første bønder var endnu mindre og spinklere end senere i bundestenalderen. Det dyk i størrelse, fra klipperter til skravl, var en gåde. Den gåde kan fysikerne her på Aarhus Universitet måske opklare. Det der med, at man er, hvad man spiser, er nemlig ikke helt løgn. Sporene findes i knoglerne. Bitte små boreprøver i milligram størrelse er nok til at opklare, hvad knoglens ejermand i sin tid spiste. I et massespektrometer kan man adskille atomsporene fra havføde, altså fisk, sæler og muslinger, og landføde som kød og korn. Knoglerne skal også dateres. Og hernede i kælderen, bag en meter tyk, massiv betondør, står en atomaccelerator, der kan måle enkeltatomer. Knogleprøven kan dateres ved at måle dens kulstofatomer. Kulstofisotoperne 12 og 13 er stabile, men kulstof 14 er radioaktivt og henfalder med tiden. Dateringen kan beregnes ved at måle mængden af kulstof 14. Jo færre kulstof 14 atomer der er tilbage i forhold til 12 og 13, jo flere år er det siden menneske levede. Herinde slås kulstofatomerne løs et af gangen og starter derefter en fantastisk rumrejse gennem acceleratorens system. Her kommer kulstof 14 atomerne ud af injektoren. Der sender kulstof 14 atomerne ind i selve acceleratoren. Herinde i midten af tandemaccelleratorerne har vi 3 millioner volt, som accelererer kulstof-14-atomerne op til omkring 10% af lysets hastighed. Fra acceleratoren kommer kulstof-14-atomerne ind i den store analysemagnet, og der bliver de sorteret efter masse. Her er kulstof-14-atomerne nået frem til detektoren, som registrerer og identificerer hver eneste kulstof-14-atom. Alt overvåges og styres her fra kontrolrummet. Det er ret flippet, at det kan lade sig gøre. For kulstof-14-atomer er så uendeligt sjældne som et atom per 1000 milliarder af de andre kulstofatomer. Efter kulstof-14 registrerer acceleratoren kulstof-12-atomerne. Og forholdet mellem de to slags fortæller simpelthen alderen på knoglen. Sammenholder man alderen med isotopanalyserne om kosten, kan man nu opklare, hvem der har spist hvad i stenalderen. Der er dateret over 50 knogler fra stenaldermennesker, og de viser, at kosten skifter meget hurtigt. Her er så en lårbensknogle, som vi har dateret til at være 6.000 år gamle. Og det er altså lige på slutningen af jægerstenalderen. Og isotoperne viser et billede af, hvordan den her person har levet. Det er havføde, der har været helt dominerende. Omkring 80% havføde. Han har spist ikke bare østers, men også større fisk. Denne stenalderkvinde har vi dateret til at være kun 50 år yngre end den anden prøve. Og hvis vi ser på isotoperne, så er det klart billede. Vi er inde i en ny epoke. Det er bundestenalderen, der er startet her meget brat. Og det viser sig ved, at der nu er tydeligt tale om landføde. Det kan være planter, det kan være kød. Den anderledes kost kan også tydeligt ses på tænderne. Vi kan se på tandslidet, at det er en ny kost. Vi kan se på kariesforekomster, som ikke var i jægerstenalderen, men begynder at komme i den tidligste bundestenalder, at der var flere kulhydrater i kosten. Også selve størrelsen på tænderne og hele kæbepartiet er markant mindre, ligesom knoglebygningen jo er meget mere spinkel. Men hvordan kan en befolkning ændre sig så markant, så hurtigt? Antropologen Pia Bennicke ser to muligheder. Og den ene er, at det er jægerstenalderbefolkningen, der måtte tilpasse sig en ny kost, en ny situation, en ny levevis. Den anden mulighed er, at det er nogle mennesker, der er kommet til et andet sted fra. Og jeg ved ikke, hvilken teori jeg hælder til, men jeg har faktisk svært ved at se sådan et stort kranium som det her, være forfader til sådan et lille spinkelkranium som det her. Er det indvandring, er det nye levevilkår, eller er det noget helt tredje? Min gæst i dag, Jørgen Skov, har et bud. Du har nemlig forsket i den her periode. Velkommen til dig. Hvorfor tror du, at stenaldermennesket pludselig skrumpede ind?
Ja, der er sikkert flere forhold, der spiller ind her. Der kan være udefra kommende befolkningstilskud. Det har sikkert ikke været markant befolkningstilskud, men måske vigtigt i form af kvinder. Og de kan have bragt nogle af de ting med over, der får erhvervsskiftet, som kendetegner overgang ældre og yngre sten eller gennemført. Der tænker jeg på kornsorterne, som ikke findes naturligt i Danmark. Og også de første husdyr, geder og får, de første små kalve. Og måske også grisene, de er næppe kommet svømmende over Østersøen, de er blevet bragt herover som spæde, sammen med nogen, der kendte til, hvordan man passede dem, og for kornsorternes vedkommende, hvordan man dyrkede dem. Mm, så du tror simpelthen, at jægerstenaldermanden har været nede og hente sig koner, der havde den viden, de havde brug for? Det vil være en helt naturlig ting, og vi ved også, at der har været vareudveksling over Østersøen og op igennem den jyske halvø, i hvert fald igennem de sidste mindst 1000 år af jægerstenalderen. Det kan vi se af første kårøkser og de første stenøkser, der kommer helt ned fra Mellem-Europa. Mm. Men hvorfor kommer skiftet så hurtigt og så over så stort et relativt stort et landområde? Ja, der skal vi nok til at kigge på nogle af de faktorer, der har været peget på tidligere i udsendelsen. Altså, der er nogle stærke udsving i forhold hav og land på det her tidspunkt, og det kan bevirke, at det fiskeri, der var så helt afgørende for ernæringen, og som gav en god ernæring i ældre stenalders slutfase, at det måske har måttet lægges om. Vi kender andre eksempler senere op i historisk tid. Renæssancen forsvinder torsken. Det er ikke bare noget nyt fænomen nu. Ja, for ellers kunne man sige, at de kunne bare flytte med ud, hvis kystlinjen flytter sig. Ja, men hvis nu fisken flytter langt ud, så kræver det nye fangstinstrumenter. Fiskekutteren var ikke opfundet dengang. Så. Og der kan være flere andre ting også med klimaet, der ændrer sig noget. Mm. Så du tror simpelthen, at har man været tvunget til det her, eller noget, man har gjort frivilligt? Jeg tror ikke, man har gjort det helt frivilligt. Der må have været et ydre pres. Det er meget nemmere at være jæger og fisker. Det kræver en mindre arbejdsindsats end at være bondemand eller bondekvinde, hvor man skulle tage sig af husdyrene og sørge for markerne osv. Det er en helårsbeskæftigelse. Det er det andet selvfølgelig også, men det kræver langt, langt flere arbejdstimer at være bonde. Ja, så tvunget til det har de altså nok ved. Det. Tak skal du have. Hvis man har flere spørgsmål på hjertet, så kan man selv stille dem på vores hjemmeside, dr.dk/videnom. I hele den kommende uge, der sidder Jørgen Skaarup klar til at svare på seernes spørgsmål. På hjemmesiden, der kan man i øvrigt også finde nogle links og mere læsestof om stenaldermenneskene og den tid, de levede i. I næste uge, der ser vi på, hvad der sker i hjernen, når man lytter til musik. Musik kan påvirke vores følelser og helbred, og musik kan give hjerneskade et sprog. Pudsigt nok, så er det vist sig, at en musikers hjerne fungerer anderledes end andres, og det åbner op for nye måder at opfatte hjernen på. Se den spændende historie tirsdag på DR2. På gensyn.